Jeg har hentet det for en bulldozer, du har skudt, mand. Hold kæft, hvor er den grim. Nej. Hans Peter, prøv lige at gå hen og stille dig ved siden af en, eller på hug. Skud den. Ja, nå, ja, undskyld. Den får vi aldrig ud. Aldrig. Vi skal have fat i Toms trailer. Ja. Hold kæft, mand. Den er jo fed. Et gigantisk dyr, mand. Ja. Men de Hvor langt blev det med den kugle? Ude på vejen herovre. Det er kraft, det er med toget, der vælger der skinner. Jeg sagde til Hans Peter, det er kraftedeme, at der er toget, han er skudt, mand. Så den vælger der skinnerne. Det lille stykke tovværk, jeg har her, det hjælper sgu da hverken som skrædder i helvede. Jo. Dengang jeg skød, jeg prøvede om jeg kunne ramme på halsen, fordi det gik stærkt lige over et spor. Ja. Så skød jeg kunne ikke se, at jeg ramte den. Nej. Så tog fanden ned. Det er sgu da gyse, du har fået fat i der. Nej, så løb den altså rigtig stærk, og jeg kunne ikke komme til at følge den herom. Det er ikke Alfred, der rendte herover. Den bliver Ruth rigtig glad for, det ved jeg. Helvede, mand. Med nogle ordentlige boller. Og nogle ordentlige biser for satan, den har biser, den der. Så kan du få bollesuppe. Prøv lige at se, hvor fredfyldt den ser ud lige nu. Ja. Hva? Den er meget fredfyldt. Nej. Hold kæft, mand, for et monster. Jamen, det var det, jeg lige sagde til Werner. Hvis en fugl vejer skider på en, 200 kilo. Den Vejer 200 kilo. Tror du? Ja.